Når dine børn bliver lidt ældre, så kan det godt blive svært at blive ved med at udvikle og vedligeholde deres danske sprog, især hvis din partner ikke taler og forstår dansk, og hvis deres hverdag foregår på et helt andet sprog. For din indflydelse har nemlig lidt en udløbsdato. Når de bliver ældre, så vil de gerne være selvstændige og have deres eget liv fuldstændigt. Derfor er det måske en god idé at kigge på nogle andre muligheder, hvor børnene kan få adgang til at øve deres danske sprog. Jeg har egentlig altid været meget imod computerspilleri, fordi jeg ikke kunne udstå den der idé om, at de skulle sidde foran en skærm og spille i timevis. Men i lockdown havde mine børn kun den slags socialt samvær med andre børn, og det gik hurtigt op for mig, at der var helt utrolig meget sprog i det. Så derfor så jeg en mulighed for, at de også kunne game med nogle af deres danske venner og danske familie. Jeg er meget interesseret i mine børns danske sprogudvikling, så derfor så lagde jeg også mærke til, hvordan deres sprog blev lidt anderledes, når de så gamede med børn over i Danmark. Og jeg var rigtig glad for, at de fik nogle nye ord i deres ordforråd. Nogle ord, som sådan en gammeldags mor overhovedet ikke bruger. Derfor vil jeg lige vise jer det her klip, fordi jeg synes, det er utrolig interessant, at min søn så let som ingenting bruger nogle nye ord, som han i hvert fald ikke har fra mig. Jeg kan give dig et gyldent æble, hvis du kommer herned. Er de der? Ja, de er. Ja, de er. Ja, du, ja, du. Jeg er kun på to liv. Nå, jeg er den eneste. What? Hvor gik du hen? Nå. Hvis jeg virkelig prøver, så kan jeg nemt få 20. Når jeg dragklikker. 20? Ja. Jeg får 30, man. Jeg ved ikke, hvordan man longdragger rigtig, ligesom. Jeg kan bare ikke. Så er der vist en der. Døden! Han er stadig i liv! Nej. Totalt nederen. Totalt nederen? Jeg synes faktisk, det er sygt godt, at han har fået sig en online gaming-kammerat på dansk. Den anden fordel ved, at han gamer med en dansk kammerat, det er jo, at han knytter et bånd til vedkommende, også til Danmark og det danske sprog. Så derfor så må jeg indrømme, at det der online gaming, som jeg faktisk troede var min fjende, det er blevet en god ven i hverdagen og en medhjælper til at vedligeholde børnenes sprog.